velkommen alle sammen til endnu et dejligt redaktionsmøde. Det er den tid på måneden. Igen. Piger. På måneden. Tid på måneden. Menstruation. Ja, den fanger jeg godt. Vi skal have nogle idéer. Vi er chefredaktører for Rust, så vi er begge to chefer for bladet og for de andre i redaktionen. Men altså, vi er også rigtig gode venner, når vi har fri. Så nogle gange så hænger vi ud måske og spiser noget mad og ser en film eller et eller andet. Laver et eller andet skørt. Men Christian, kan du ikke fortælle mig, hvad er Rust? Det er sjovt, du spørger. Vi plejer jo gerne at sige, at Rust er de 3 S'er. Skole, sjov og journalistik. Journalistik. Sjov skolejournalistik. 3 S'er. Vi har en artikel, og der er deadline om 3 dage. Så vi skal lige have et par artikler mere til bladet. Vi skal nok nå det. Ja, det skal vi nok. Vi når det altid. Men vi mangler lige det sidste. Så hvis der er nogen, der har nogle gode idéer, vi kan skrive op, så må I meget gerne lige sige til. Er der nogen, der har noget? Ja, Mads? Jeg har talt med Michael Laudrup. Ja. Michael Laudrup. Ja. Altså fodboldspilleren. Ja. Og han skal til at være træner i England, så altså, det er jo sådan ret aktuelt. Så, og han, altså jeg taler med ham i virkelig lang tid og prøver at få ham overtalt, men han vil rigtig gerne være med til at lave et portræt. Portræt simpelthen? Ja, til forsiden. Okay, altså det er en skidegod idé. Skidegod idé. Men lige til det her blad, der tror jeg måske, vi skal have noget lidt andet. Der sker rigtig meget. Det er vigtigt, at alle folk de ligesom får lov til at komme med deres idéer, når vi har brainstorm. Sådan at de føler, at de bliver hørt, og vi lytter og giver konstruktiv kritik. Sådan at de hele tiden er motiveret og hele tiden ved, hvad de skal. Men det er jo ikke alle idéer, der altid er lige gode. Og det er derfor, vi som chefer nogle gange er nødt til at sige, okay, nu er vi chefer, og de er ansatte. Der er en forskel. Jeg synes, det er en skidegod idé. Altså helt sikkert, vi gemmer den, men kan vi måske gemme den til lidt senere? Kan vi putte den ned i eventuelt? Men, altså har I noget andet? Altså der er noget andet? Det har vi nemlig. Ja. Det er derfor, vi tænker, fordi der er én ting, som vi er bare nødt til at have med den her måned. Og det er, at der er kommet nogle nye toiletsæder ude på toiletterne. Og det er virkelig noget, som de studerende går op i. Det er vi simpelthen nødt til at have med. Det er studieliv, det er uni, det er studerende. Vi skal have det med. Det er måske det allervigtigste. Det er, at folk kommer på arbejde og er glade og motiverede og har lyst til at yde den ekstra indsats. Motiveret. Så vi har en historie til næste blad. Annes reportage. Men Anne, prøv at se, hvad jeg har skrevet her. Alt for lang. Super godt skrevet. Ikke noget der. Skide godt. Altid godt. Men lang. Igen lang. Så du forestiller dig, at du står derude og skriver en sms. Så kort må artiklen kun være. Og sender den til mig. Så trykker vi den. Ja, den har jeg skrevet. Hvad laver du? Ej, jeg husker at gemme, ikke? Nej. Nå, men der er deadline om 2 timer, ikke? Vi ses. Da jeg sin tid meldte mig ind i Rust, så gjorde jeg det, fordi jeg tænkte, at det kunne være, at man kunne få lov til at lave noget af det, man havde drømt om hele sit liv. Interviewe fede mennesker og lave nogle fede historier og egentlig gøre det, man har lyst til. Men altså, det har jo vist sig at være noget lidt andet. Jeg ved egentlig ikke om... Så nok ikke være med på det. 10 minutter. Rust, det er altså et blad, som er skrevet til de studerende og af de studerende. Så du kan også være med til at skrive. Vi vil have dig. Kom med nu! Ej, hvor er jeg sulten. Det er også. Har du nogle penge? Nej, men vi kan måske låne en masse. Skal vi gå ned i kantinen?